Som I kan se i alle vores tidligere film, kan dyrene have det rigtig dårligt. Så derfor har vi brug for jeres hjælp til, at vi alle kan gøre en indsats. I 2011 blev der lavet en ny lov omkring dyremishandling. Alle lov blev hævet med mindst 1 år. Vi er kommet frem til, at vi ser rigtig mange reklamer for dyremishandling i vores hverdag. Vi ser dem både på Facebook, YouTube og i tv'et. I kan selvfølgelig også altid gøre noget ved det. Vi kan fx smide mindre skrald og sætte flere skraldespande op ude i naturen. Ulemperne er, at der er nogen, der skal tømme dem. Nogle dyr vil krave op i dem, og nogle vil lave hærværk. Men fordelene er, at der bliver ikke smidt lige så meget i naturen, og det medfører, at der ikke er mange dyr, der bliver kvalt. Vi skal også lade være med at bruge så meget strøm og energi. Ulemperne er, at vi ikke kan få alt det, vi gerne vil have, og skal passe på, hvad vi bruger strøm til, og vi skal begrænse os. Men fordelen er, at der ikke er lige så meget global opvarmning, og derfor har dyrene stadig deres levested, og vi har stadig vores. Så ved at hjælpe dyrene, hjælper vi også os selv. Vi kan udbrede det med f.eks. kampagner og reklamer. Men ulemperne er selvfølgelig, at det er meget dyrt. Og inde på Facebook, der liker folk bare siden, og så tænker de ikke videre over det. Men det vil stadig være fordelen af, at det vil blive udbredt, og der var nogen, der vil gøre noget. Udover det, så bruger vi også allerede mange penge på at beskytte dyrene og miljøet. Både med skraldespande og kampagner osv. Partierne går selvfølgelig også inden for dyrevelfærd, for at de skal have det godt og sådan. Så i stedet for at smide skrald i naturen, så gå over og finde en skraldespand. Du redder både et dyr, og du brænder kalorier ved at gå over til en skraldespand. Og så har jeg noget at spørge jer om. Synes I ikke, det er en smule dobbeltmoralsk at sidde med dette pelsvest, og læderjakke og pelshat? Jo, det har du faktisk ret i. Så derfor, Det kan man aldrig se sådan. ja. Så derfor, lad være at købe sådan nogle ting. Og beskyt dyrene. Du er ikke en sej fyr, bare fordi du dræber dyr. Du er ikke en sej fyr, bare fordi du dræber dyr.